vigtige ting, eller en af de ting, landbruget har gjort for Danmark, at vi opfandt trevangsbrug. Som var en måde, hvor man kunne bruge en mark, en stor mark, med på forskellige tidspunkter over, og så derfor få mere ud af den og ikke udlægge jorden. For eksempel her havde man brak. Her havde man så senhøst. Så havde man så en tid, hvor der var tidlig høst. Og så var der et felt, der løb brak. Brak betød, at der ikke blev høstet noget. Der var faktisk ikke særlig meget. Så har man en lille landsby. Det behøver ikke være inde i midten, det går også udenfor. Hver bonde, der boede i byen, han havde et stykke land. Så lad os sige, at du boede i byen. Så vil du for eksempel have det her stykke land. Du så også have et stykke her. Og et stykke herover. Okay. I 1700-tallet, der skete der også det, at vi begyndte at eksportere rigtig mange varer. Der er rigtig meget landbrugsvarer, fordi vi havde rigtig mange marker i Danmark. Og altså, ja, før 1700-tallet havde det rigtig normalt, at man havde nogle gårde selv, så havde man nogle marker til de gårde. Dem høstede man så. Kornet malede man til mel, og melet lavede man til brød. Og man så spiste man selv lidt brød. Men i 1700-tallet, der blev det mere sådan, at man sendte det ind til nogle steder, som så solgte det videre til blandt andet Nordtyskland her, Sverige, men også England, som ligger herude af. Det var rigtig vigtigt for Danmark, fordi vi tjente rigtig mange penge på det. Så vores konklusion er, at 1700-tallet var et godt tidspunkt for Danmark at have landbrug i, fordi det blev bedre at dyrke markerne. De fandt ud af, hvordan man skulle dyrke markerne.